Jeg vil mene, at en civilisation er det mest overordnede kulturbegreb. Det vil sige, det mest overordnede kulturelle tilhørsforhold og det mest almene niveau for kulturel identitet, mennesker kan have til fælles bortset fra det, som adskiller menneskeracen fra andre arter. Civilisationer består af to uadskillelige dele. En eksplicit verdensanskuelse, som kan være et sæt kulturelle systemer, en ideologi eller en religion, oftest det sidste, og et sammenhængende politisk, militært og økonomisk system, der som regel er konkretiseret som en historisk formation. En civilisation kan defineres som en sammenfletning af en verdensanskuelse og en historisk formation. Ordbogen definerer civilisation som befolkningsgrupper eller samfund med samme materielle, tekniske og kulturelle udviklingstrin. Hvad mener jeg om civilisationens værdisæt, og hvilken rolle spiller dette værdisæt i civilisationen og over for andre civilisationer? Hver civilisation har sit eget værdisæt. Hver civilisation har deres eget DNA og kriterier. For eksempel adskiller den europæiske civilisations værdisæt sig fra den indiske civilisations værdisæt. Og nogle af forskellene på værdisættene kan være religion, samfund, levevis og tankegang. For eksempel, hvis man kigger på et menneske, så har han nogle værdier, han går op i. For eksempel kan det være en hobby, det kan være hans levevaner, det kan være hans tankegang. Og det er en del af hans DNA og hans værdisæt, hvor der kan være en helt anden person, der har nogle helt andre ting at gå op i. Og disse er så to forskellige værdisæt, som der også kan være i civilisationer. Jeg påpeger, at det er en afgørende at have en vision for verden, hvis man ønsker at etablere en civilisation. Og jeg vil inddrage Europa som et eksempel. For at etablere en civilisation kræves det, at der findes en historisk formation, og der bruges en komponent, og det vil sige, at det er en vision for verden. Den dominerende vision for verden opstod i Europa og bredte sig til det amerikanske kontinent for at blive vestlig, og i stigende grad er på vej til at blive global. Den europæiske civilisation er den yngste civilisation. Europa blev en civilisation ved et tilfælde, og ikke ved en følge ubestemt plan eller en resultat af fra Big Bang. Hvad kendetegner den islamiske civilisation under profetens ledelse? For muslimer handler det mere om at få en genoplevelse end at overleve. Dette betyder, at islamister kæmper for at genopleve den islamistiske civilisation. Dette ønsker de, fordi at det er den måde at genopfinde islams magt og ære, Jahiliya.